computere, iPads og smartboards har for alvor indtaget landets skoler. Men hvordan opfatter skolerne egentlig de her medier, og hvordan bliver de brugt i undervisningen? Det har jeg inviteret Ole Christensen, som er lektor og har forsket i medier, til at svare på. Velkommen til dig, Ole Christensen. Hvad vil du svare på det? Hvordan opfatter skolen alle de her medier, som har rundet den? Altså, jeg tror, at skolen i mange år har været meget præget af en smal teknologiforståelse. At man i særlig grad, når man skulle købe noget ind, har valgt at kigge på artefakten, genstanden, hvad der nu lige er opfundet, har vi fået en ny iPad, frem for at kigge på konteksten, den pædagogiske praksis og relationerne. Så en smal medieforståelse, det er, at man fokuserer på genstanden på iPad'en. Nu skal vi sørge med at have iPads i hele skolen, og ikke så meget, hvordan bliver den brugt? Er det sådan? Ja, du kunne sige, altså der er et forskningsprojekt, der hedder technocation.dk, hvor jeg så har været med i et vist omfang, og der har de en meget flot sætning i en bog, de lavede for nylig, hvor de siger, ny teknologi er teknologi, vi ikke rigtig ved, om det virker. Men jeg skal da lige sige, sådan er det jo ikke i skolen. Der har det der technocation-projekt, det er et projekt, der går ind og undersøger medier i skolen. Det går undersøge teknologiforståelse og teknologibrug i pædagogisk praksis. Altså, blandt andet er skolen, det er også sygeplejersk. Ja. Men hvordan forstår vi teknologier, hvordan bruger vi dem, hvordan tænker vi dem sammen med vores pædagogiske praksis? Mm. Og der tror jeg altså, at vi har været for smalle med vores teknologiforståelse, kigget for meget på artefakten, genstanden, og ikke kigget på konteksten, det brede. Det hænger jo lidt sammen med det næste spørgsmål, fordi hvordan bliver de her artefakter, som du fortæller om, hvordan bliver de egentlig brugt i undervisningen i skolen? Jeg tror, man må sige, at de bliver brugt meget forskelligt. Og de bliver brugt af forskellige typer lærere og pædagoger til noget meget forskelligt. Og der tror jeg, vi har haft et problem, at når vi har arbejdet med eller har haft den her meget smalle teknologiforståelse, så køber vi genstande eller artefakter ind, før vi overvejer og vurderer, hvad er det, vi har brug for at udvikle. Mm. Jeg tror, vores problem er lidt, at vi har brugt rigtig mange penge på at købe ind, men ikke så mange penge på at eksperimentere i pædagogisk praksis. Mm. Jeg plejer at sige, at lærerne mangler udviklingstid, hvor man kan eksperimentere med nye læringsformer, nye læringsrum, nye roller og relationer. Men du sagde, at både lærere og pædagoger, de bruger de her medier meget forskelligt. Kan du beskrive, hvor forskellene er, når man som pædagog bruger en iPad, og når man som en lærer bruger en iPad, for eksempel? Altså, de pædagoger, jeg har mødt i nogle sammenhæng, bruger det meget eksperimenterende i forhold til, noget børn gør noget. Ikke? Mm. Det kan være en iPad, hvor de optager noget, producerer noget, viser det for hinanden. Mm. Jeg synes, problemet lidt for lærerne, altså det er ikke lærernes skyld som sådan, men skolen er, at ofte, når vi har teknologier ind i skolen, har det været for at understøtte det, vi plejer at gøre. Mm. Man kan se, at de der interaktive tavler, der er købt ind, er jo ikke altid blevet brugt efter det, de kan. Altså så ofte, så synes jeg har jagtet, at når man køber teknologi ind i skolen, så er det i overensstemmelse med den fagforståelse, man har haft, den tradition, man har haft, den skolekultur, man har haft. Hvor man kunne sige, nu er det vel på tide, at vi siger, hvad kan de her teknologier i forhold til andre måder at lære på, andre måder at dele viden på, og så andre måder at kommunikere på. Har du nogle eksempler på det så? Altså, hvis vi nu står og har de her medier i skolen, og ikke rigtig, altså vi har brugt dem som en forlænget arm, vi har brugt smartboardet til at skrive de sammensætninger, som vi ellers vi har brugt til at skrive på tavlen. Hvordan kan man bruge det på en anden måde? For eksempel kan man på mellemtrinene, hvis man vælger at bruge en iPad til at lave noget filmproduktion med børn, så kan man arbejde helt anderledes med filmproduktion på en iPad, end man kunne ved hjælp af det gamle kamera. Fordi man kan sige, at iPad'en bryder jo med det, man kan sige, linearitet, progression. Altså ofte, når vi lavede film i gamle dage, som det hedder, ikke? Så lavede man storyboard, skrev ned i forvejen, hvad det var, man ville optage, så gik man ud og optog det, og så klippede man det bagefter. I dag kan iPad'en jo lukke op for nogle andre produktionsformer, hvor ungerne kan eksperimentere mere, også med rollerne og relationerne. Jeg siger ikke, det bliver professionelle produktioner, men det er jo heller ikke formålet i en skole. Man kan bruge det, hvor man kommer tættere på det, jeg kalder det æstetiske udtryk, altså formsproget. Mm. Og det synes jeg er et problem lidt, når vi har taget teknologier og medier ind i skolen, så har det ikke altid været i overensstemmelse med det enkelte medie eller genres æstetik og formsprog. Hvorfor bruger vi lige lyd? Hvorfor bruger vi lige video her? Når vi har taget noget ind, som så kan understøtte noget, vi plejer. Mm. Og det er der, vi så skal være lidt mere nysgerrige på, hvad de her medier egentlig bidrager med. Hvor langt, altså nu sidder I i et projekt, hvor I har været ude og undersøge sådan noget. Hvad har I fundet ud af? Hvad kunne man gøre? Altså det, der især skal fokuseres på, det er den pædagogiske læreren og pædagogens teknologiforståelse. Mm. Hvad er det for nogle teknologier, I vælger ud fra hvilke begrundelser? Mm-hmm. Og så lave nogle eksperimenter, nogle læringslaboratorier, hvor man prøver de der eksperimenter af,
ind i en pædagogisk praksis. Nogle gange, når vi har købt noget ind, så er det jo sådan, at nu skal alle have en iPad. Mm. Og når alle har fået en iPad, så tror vi, at den kan løse alle problemer eller dække alle behov. Det kan den jo slet ikke. Altså, en iPad eller nogle apps er gode til noget, men ikke det hele. Og det er jo en bred teknologiforståelse, der skal i spil, hvor vi ikke tror, at noget kan løse det hele for os. Fordi der er intet, der kan. Jeg tror, der er en, der har sammenlignet lidt med at have et penalhus. Vi kender godt det gamle penalhus, ja, med viskelæder og kuglepen og blyanter og sådan noget. Og så får man iPad'en. Det er også en slags penalhus, for der ligger en masse værktøjer dernede. Vi skal bare kunne finde ud af at bruge dem i forskellige sammenhænge. Kan man forklare det på den måde? Jamen, så kan du sige, at problemet med iPad'en er lidt, det er som at tisse i bukserne, ikke? Fordi når man går ind på en app... Den er også lidt dyrere end et penalhus. Den er også meget dyrere end et penalhus, men det er også sådan, når man går ind på en app, så kan den jo noget, men det er et meget lukket rum. Det er jo bare et lille program, hvor hvis du skal eksperimentere eller have det til at spille sammen med nogle andre programmer, eller nogle andre mere netbaserede, ikke didaktiserede ressourcer, så er det rigtig svært. Mm. Så er der mange problemer, der opstår. Ja. Så man kan sige, at iPad'en er god til noget med nogen, men en computer er god til noget andet med nogle andre. Mm. Og der tror jeg, det er det, vi skal... Altså, vi skal flytte fokus fra at købe ind og hele tiden være optaget at eksperimentere med iPad 4, 5, 6, 7, eller hvad der nu kommer, til at kigge på, hvad er det for en skole, vi vil lave? Hvad vil det sige at arbejde i det 21. århundrede med læring og kommunikation, hvor ungerne bliver mere producerende, mere reflekterende, og hvor lærer-elevroller bliver noget andet? Mm. Og der tror jeg jo, de digitale ressourcer, nettet, mobile devices kan gøre noget. Men vi bliver klogere på, hvad de kan og hvad de ikke kan. For eksempel har det været meget populært på det sidste at tale om bring your own device-princippet. Mm. At man skal bringe det ind i skolen, ungerne har i lommerne. Men det tror jeg altså kun kan lade sig gøre i de velstillede og veluddannede områder, og hvor man har et hurtigt 4G-net. Tager du til Nakskov eller Nordbornholm, så vil det ikke fungere. Og der synes jeg, vi skal blive meget mere differentieret i forhold til, hvad betyder det at arbejde med teknologier i en konkret kultur i en hverdag. Det vil sige, at fokus skal flyttes fra alt det, de kan, også hvad nettet kan, til hvad er det, vi vil lære ungerne, og på hvilke måder vi vil lære dem det. For jeg tror på, når man kigger på, hvad børn gør derhjemme, hvad unge gør, at de her digitale ressourcer kan udfordre vores forståelse af pædagogisk praksis. Det kan gøre noget andet i forhold til tid, sted og rum. Hvorfor skal vi alle sammen være til stede samtidig i det samme tidsrum? Hvorfor kan vi ikke arbejde meget mere differentieret i en skole, at nogen lærer her i et rum, nogen lærer et andet rum, nogen lærer derhjemmefra? Mm. Det kunne også og børnene godt... måske også kommer med nogle kompetencer selv? Jamen, børnene bringer jo også noget i spil, de er også med hjemmefra, men det er noget forskelligt, de er med hjemmefra. Og det kommer jo også blive klogere på at sige, hvad vil det sige, at børnene bringer deres uformelle læring eller leg med ind i skolen, og vi gør det til noget formelt. Hvad betyder det i virkeligheden, når vi gør det? Når du taler skolereform, nu skal vi ikke tale om skolereform sikkert vel, der handler det meget om understøttende undervisning og de enkelte fag. Der er jeg jo lidt bekymret for, at det her udfordringsperspektiv forsvinder. At man ikke kommer så meget til at tale om ikke kun faget, altså fagdidaktikken, men også det alment didaktiske, det vil sige, på hvilke måder underviser vi i dag? Hvorfor skal børn stadigvæk sidde, som de gjorde engang? Eller hvordan designer vi læringsrum? Hvordan arbejder vi med teknologier i teknologistøttet læringsrum? Mm. Det kan jo godt være, at vi skal bryde fuldstændig vores forståelse af, hvad skole er lige om lidt. For ellers så giver det ikke noget mening at gå i skole. Så det eneste, man lærer til sidst ved at gå i skole, det er at gå i skole. Og det er den udfordring, som vi har, og som vi skal tage op. Jeg skal takke Ole Christensen for din spændende vinkel på medier i skolen. Og du skal have tak for, at du så med. Det var viden om det, du skulle sige den her gang. Har du lyst til at se og høre mere til Ole Christensens forskning, så se det foredrag, som kommer her, om familiens mediebrug.